Hej med jer. Nørdoteket her. Efter en lille pause, der var lige lidt ferie, der skulle holdes, så kuløren kan opretholdes lige trinnet over blegfed. Nu skal vi da have lavet lidt wifi. Jeg har den her dims, som er en powerline dims fra Netgear. Og så har jeg den her dims. Samme produkt, havde jeg sagt. I hvert fald et tilsvarende produkt fra D-Link. To leverandører, Netgear og D-Link, som jeg vil sådan sige, er nogenlunde sammenlignelige. Jeg er måske en lille smule gladere for Netgear, end jeg er for D-Link. Sådan generelt, hvis jeg kigger over alle de produkter, jeg sådan har ramt igennem min tid. Men D-Link kan lave udmærkede produkter, og det gør Netgear så sandelig også. Så jeg tænkte, det kunne være meget sjovt at lave en lille face-off sammenligne de her to. De skulle gerne være sådan spækmæssigt nogenlunde tilsvarende til hinanden, og prismæssigt vist nok også. Jeg kan ikke huske, hvad de koster, men det indsætter jeg i redigeringen, hvis ellers jeg husker det. Så jeg vil prøve at installere dem og vise jer, hvordan man gør det. Snak lidt om PLA. Og så vil jeg lave nogle performance-tests, nogle rækkevidde-tests, og prøve at se, hvordan det virker. Jeg kommer ikke til at lave den fulde test, som jeg plejer at lave med de her Wi-Fi-produkter, jeg tester, fordi jeg har jo kun én Wi-Fi-enhed her. Og det vil sige, at hvis jeg skulle lave en test, jamen, så skulle jeg sætte den det samme sted, som jeg sætter mine almindelige router, når jeg tester dem. Og så går hele PLA-delen jo ligesom i vasken, så jeg synes ikke rigtigt, det giver mening at teste på den måde. Og det er derfor, jeg vælger ligesom at tage to enheder ind, og så sammenligne dem i stedet for. Jeg skal nok snakke om, hvordan de her yder i forhold til, hvad jeg ellers har af produkter, men det er mere så I lige forstår, hvorfor jeg ikke laver den fulde, sådan normale test af de her. Så lad os komme i gang, og hvad for en af dem skal det være først? Det skal være Netgear. Som sagt, så er der tale om, det her det er en Wi-Fi extender. Så den er beregnet til at forlænge dit Wi-Fi-signal fra din primære router, og så hen til et sted, hvor der er sådan, at du mangler ordentlig dækning. I modsætning til en sådan klassisk extender, der har du bare en enkelt enhed, og så laver den backhaul tilbage til din almindelige Wi-Fi-router igennem Wi-Fi. Så er fidusen med det her, det er, at man sætter den her dims ved siden af sin router, hvor internetforbindelsen kommer ind, og så sætter man den her dims derude, hvor du har brug for bedre wifi-dækning. Og så forbinder de to igennem elnettet. Det er det, man kalder PLA Powerline Adapter, tror jeg det er. Det er Home Plug AV, hedder standarden, så vidt jeg husker. Jeg har testet det her før. Jeg har testet et produkt før. Det var et TP-Link-produkt, hvor jeg ikke var sindssygt begejstret. Jeg havde problemer med at få selve PLA-delen til at virke ordentligt. Jeg håber, de her de virker lidt bedre. Det er lidt dyrere produkter. De understøtter også både 2,4 og 5 GHz i modsætning til den her TP-Link-enhed, som kun understøttede 2,4 GHz. Så lad os prøve at pakke svinet ud og se, hvad der er af spændende ting og sager. En milliard brugervejledninger. Kurzeinleitung, ja. Quick start, den tror jeg på, og Demarrage Rapid, den tror vi ikke på. Og vi har noget Conformity Declaration, det skal der være. Det er et krav, og vi har noget bla bla bla, et eller andet, hvad står der her? Det er også noget Conformance Declarationer. Så har vi den obligatoriske CD, som der ikke er nogen, der bruger. Og så har vi så de to dimser. Og et par Ethernet-kabler. Wi-Fi-kabler, det ville være smart. Godt, jamen sådan første indtryk er, sådan, det føles sådan ok kvalitet. Ikke sådan overvældende, men heller ikke undervældende. Det jeg kan sige, det er, at jeg kan se her, det er faktisk meget smart. Vi har den her enhed, det er den, vi sætter til vores router med et Ethernet-kabel. Og så har vi den her dims, som så skal være derude, hvor der man har brug for bedre wifi. Men du får ikke kun wifi derude, du får faktisk også et Ethernet-stik derude. Og det er faktisk meget fedt, fordi det kunne være, at man havde noget, en set-top box eller et eller andet lignende, noget, der kræver et Ethernet-kabel, så kan man faktisk også forlænge altså rent Ethernet og ikke bare Wi-Fi imellem de her to enheder. Det er faktisk meget cool.
En ting, jeg vil sige ved Netgear, som jeg faktisk lagde mærke til ved deling. Hvis vi lige tager, jeg kan bare lige vise her på forsiden, så kan I se den her enhed. Det er det samme som den her enhed. Den her, den har ikke pass-through. Det kan I se her, det er der. Der er faktisk et stik foran, så det vil sige, at man ikke opbruger et stik, når der er sådan, man sætter den her i. Så man kan faktisk bruge selve det stik, som ens router sidder i, ens internetrouter sidder i. Der kan man faktisk sætte den her i også. Det er faktisk meget smart. Her skal man have et ledigt stik. Det skal vi lige opmærksom på. Og det er jo ikke hensigtsmæssigt at sætte dem her i på en forlængerledning. Det skal man lige være opmærksom på. De skal helst sidde direkte i stikkontakten. Det kan godt være, at det virker i en forlængerledning, men hvis det ikke virker, så skal man i hvert fald prøve at sætte den direkte i en stikkontakt for at være sikker på, at det ikke er det, der er årsagen. Ellers ikke så forfærdeligt meget. Nu kigger på den her. Den føles sådan, ja, som sagt, ok. Hvad har vi her? Vi har on-off, så man kan slukke for den. Vi har en en hængelås-knap. Må ikke det er... ja, det kan enten være at slukke for wifi, men jeg tror faktisk måske, at det er at få de her to til at linke med hinanden. Så skal man trykke på den knap, med mindre at... Jo, den her den har en knap, der er tilsvarende. Ja, ja. Så som I kan se her, hvis jeg lige... Kan jeg gøre sådan her? Det kan I godt se, kan I ikke? Jeg skal lige vente rigtigt. Det kan I ikke se. Jo, det kan I godt se. Så den her knap og den her knap, de to, de skal trykkes på, og så vil de her to enheder parre med hinanden. Og den anden her, det er sandsynligvis en VPS-knap, kunne jeg forestille mig. Men det kan jeg jo sidde og gætte om, eller jeg kan tage og læse den fine Quick Start Guide. Lad os se, hvad der står. In some regions, a resource CD is included with your product. Der var vi heldige. Den fik vi nemlig med. Yes! Bla, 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 bla. Lad os se. Her har vi knapperne. Det er meget fedt, man viser billedet på den måde, så man ikke kan se, hvad knapperne er. Så whatever. Så vi har den øverste der. Det er den, der har nummer 6. Det er security button. Og nummer 9. Ja, VPS. Ja, okay, så det var, som jeg gættede på, det VPS. Security button, det er jeg ret sikker på, det er den, der betyder, der sådan, at man linker de her to. Det kan godt være, at de linker uden, men så vil linket være ukrypteret, usikkert. Så hvis man skal være sikker på, at der ikke er en anden, der kan sætte en PLA-enhed til ude på et stik på ydermuren eller et eller andet lignende, og dermed lige pludselig få måske LAN adgang til de der hjemmenet, så skal man lige trykke på de to knapper, fordi så er de her to krypteret linket imellem dem, og så vil man ikke kunne forbinde andre enheder til den her, uden at have fysisk adgang til enheden. Så det er derfor. Nå, hvad var der så? Ikke mere. Jamen, det er jo bare at installere dem og sætte dem i. Der er ikke rigtig noget GUI ved det her. Det er jo egentlig også det, der er meget cool ved det. De her, de er særdeles nemmere at installere. Man skal bare hakke dem i et par stikkontakter, og så forbinde dem til hinanden, og så er det det. Så det vil jeg prøve at gøre. Så den her, det er den dims, der skal sidde i nærheden af din router. Og den skal have et internetkabel. Det har jeg lige her. Og nu sætter jeg den her i en forlænger. Dåse eller en fordelerdåse. Det skal man jo ikke, hvis det skal være helt rigtigt. Men bare lige her, hvor jeg lige sætter det op og tjekker, at det virker, der gør jeg det på den måde. Og så når jeg skal teste en reel performance, så sætter jeg det, som det skal sættes rigtigt. Bare lige sådan, så I forstår, hvad jeg mener. Så vi sætter den her i. Og skal jeg lige... det går jeg lige sgu. Det er ikke nemt, det her med løs hånd. Jeg prøver. Så vi sætter den der sådan der, og så sætter vi den her i. Sådan der. Og... i med dig. Så skal vi have den anden enhed. Det er den her. Der finder vi lige en anden stikkontakt til den. Der har vi en stikkontakt herover, som vi sætter den i. Og der. Og så burde de to linke op med hinanden. Og vi kan se, at der er lys i power. Den er grøn i power, og den er grøn i net. Det vil sige, at der er sådan, at der er ethernet på. Men der er ikke noget lys i den her lampe, som indikerer... jeg skal have limet den her igen, kan jeg se. Der er ikke noget lys i den lampe, der sådan viser, at den linker til den anden enhed. Så lad os lige genbesøge vores Quick Start Guide.
Så vi har vi har forbundet de to. Ja, de skal bare gøre det selv. Og det har de også gjort. Kan I se det? Nu er der grøn lampe der. Og hvis vi tjekker den anden herhenne, så kan I se, at der er lys i den der, så det er den, der fiser de linker. Så det her, det er power, det er de linker, og det her, det er wifi er tændt. Og der er ikke noget i LAN-forbindelsen på den her. Så, så er der bare et spørgsmål om at prøve at forbinde en klient, så det bliver der at prøve. Godt, jeg er forbundet til mit normale accesspunkt, bare lige for at få en baseline. Så hvis vi prøver at lave en test her, det er den her Ubiquiti long range accesspunkt, jeg sidder nede i kælderen. Så kan vi se, at vi får omkring, hvad får vi omkring? 78, 80 megabit per sekund. Mit net laver andet imens her, så det er bare sådan gefylagtigt. Så jeg får noget, der minder om 80 megabit per sekund, sådan symmetrisk-ish. Vi kan lige prøve at skyde den af en gang til, bare lige for at se, om det er sådan, at det gjorde en væsentlig forskel. Det ser ud til, at det bliver nogenlunde det samme. Så omkring 80 megabit per sekund har jeg på mit nuværende netværk, og den her Netgear-enhed, den er placeret på nogenlunde samme sted, samme afstand fra min telefon. Så lad os prøve at forbinde til Netgear-enheden, og så se, hvordan den performer til sammenligning. Godt. Så er den forbundet, så lad os prøve at gentage vores test her. Sige go. Det ser ud til, at vi får nogenlunde det samme. Ned og lidt bedre, eller varierende. Den peakede lige kortvarigt over 100 megabit, men ja. Okay, så det virker. Og sådan på en nem, direkte test case, der er 1,5 meter imellem accesspunkt og klient. Jamen så får jeg det, jeg forventer at få mod en enhed som den her. Så det er sådan set fint. Så jeg vil prøve at se, om jeg kan stresse PLA-delen en lille bit smule. Så jeg placerer nu den her altså baseenheden, som ikke har wifi. Den placerer jeg hernede i kælderen. Og så prøver jeg at placere extenderen oppe i stueetagen og bagefter op på første salen. Og så prøver jeg at lave nogle målinger. Lige en sidste ting med den her Netgear-enhed, før det er sådan, at jeg går over og kigger på D-Link. Der er faktisk en web-GUI i Netgear-extenderen, og den kommer man på ved, at man er forbundet til Netgears Wi-Fi, og så skriver man mywifiext.net i en browser. Så er der sådan en capture-portal, der fanger den side, og så spytter den faktisk dens GUI ud. Så vi lige kigger her. Det skal lige logge ind. Sådan der. Nu har jeg været logget ind på den første, derfor så var jeg logget ind. Men der er et login, og det er admin, og passwordet det er password. Det kunne man overveje at ændre. Bare sådan for en undskyld. Men det er faktisk meget fint det her. Så I kan se her, der er lidt om, hvad adresser den har, bla bla bla, og så videre. Lidt wifi settings. Men noget af det, jeg synes, der var rigtig, rigtig, rigtig fint, det var, hvis man går ind og kigger her, så kan man faktisk se powerline status. Og det vil sige, at vi kan faktisk se her, TX rate og RX rate, det er faktisk, hvad, det er fordi, den står opdateret hele tiden. Nej, det var ikke der, det stod. Nå der. Stop. For satan. Stop, sagde jeg. Så det, man kan se her, det er faktisk, man kan se TX og RX hastigheden på PLA-linket. Ikke på wifi-linket, hvilket er rigtig, rigtig fint, fordi så har man faktisk en chance for ligesom at fejlsyre og vurdere, hvad er den sådan maksimale wifi-performance, man kan få ud af det. Så det vil jeg gerne lige benytte lejligheden til at rose Netgear for. Det er faktisk en forholdsvis fin GUI for det her device. Jeg ved ikke, om D-Link har det. Det finder vi ud af. Man kan se, hvad der er forbundet af enheder.
Wi-Fi-enheder. Nej, undskyld, ikke Wi-Fi-enheder. PLA-enheder. Jeg ikke, skal ikke beskyldes for at være møghurtigt, det her interface. Gud ved, om den gik kold. Please wait a moment. Ja, tak. Please wait a long moment. Det er ikke attached devices, sådan som jeg forstod det. Det er ikke enheder, der er linket til den via Wi-Fi. Det er alt, hvad den kan se på dens lokale net, så det er en ARP. Det er ARP-tabellen, i princippet, den sprøjter ud her, hvor der er sådan, man kan se, hvilke enheder den kan se. Og det tog lidt lang tid, fordi den åbenbart ikke var færdig med det. Hvis den havde været tændt lidt længere, så kunne det være, at den havde været hurtigere til at læse ind. Det skal jeg ikke kunne sige. Men whatever. Det kan man i hvert fald se her, og så kan man så se her, wireless devices. Og der kan man så se, at man har en ting, der er forbundet, og det er faktisk den PC, jeg sidder med lige nu her for at vise jer det her. Powerline settings, hvis vi går ind og kigger der. Der er godt nok sløv. Så kom. Holy moly, det er et langsomt interface. Ja, der kan man pille lidt ved krypteringsnøglen. Og så det er meget fedt, man kan slukke og tænde for lysdioden, så hvis nu extenderen den sidder op i værelset i soveværelset eller et eller andet lignende, så kan man slukke for lysdioden, så der man ikke skal ligge og kigge på den om natten. Det er fint nok. NTP settings, det gider jeg ikke engang kigge på, ikke når det tager så lang tid. Vi kan kigge på firmware upgrade. Den første gang jeg er lukket ind på den her enhed i den her GUI, der sagde den faktisk, der er en ny firmware, vil du have den? Så den har jeg downloadet til den. Men ellers er det ikke, fordi man kan så skide mange ting, men man kan dog noget, og det vil jeg faktisk sige er meget positivt, fordi det er ikke min generelle oplevelse med de her ting. Der er mange af dem, hvor man ikke kan noget som helst. Kigger vi på Wi-Fi settings, så kan vi pille, hvis ellers den vil komme. Hold da op, hvor er den langsom, den GUI. Det kunne man da godt gå hen og blive en lille smule træt af i længden, må jeg sige. Så fedt, der er en GUI, men... man kan ændre SSID'et selvfølgelig, det er jo meget fint. Og man kan ændre WPA-nøglen. Man kan pille ved Wi-Fi-hastigheden, altså ved Wi-Fi-mode, hvilken hastighed den skal kunne køre med. Og så må man så sige her, at vi har... vi har kanalerne på 5 GHz op til 433 megabit per sekund. Det lugter af, at der er kun én antenne på 5 GHz båndet i den her. Jeg mener, D-Linken den har to antenner på 5 GHz, så den har muligvis en fordel rent performancemæssigt på Wi-Fi-linket. Men det finder vi ud af lidt senere. Men ellers, ja, standard. Ikke så meget at pille ved. Det er sådan, det skal være. Så er vi kommet til D-Link. Lad os se, hvad der er i kassen. Vi har et Wi-Fi configuration card. Så vi kan se den. Som bare indeholder standard SSID password, den slags ting. Vi har en CD. Vi har en quick installation guide, noget declaration of conformity. Og noget warranty sheets, alt det der, det kigger vi på senere. Og så har vi så de to dimser. Dims 1 og dims 2. Og et par Ethernet-kabler, ligesom før. Så det er meget ens. Det er meget ligesom Netgear. Lad os lige få den her papkasse af vejen. Og så har vi så de her to enheder. Så hvis nu tager... baseenheden først. Som sagt, så har den et pass-through stik. Det synes jeg personligt er en god idé, så det vil jeg foretrække alt andet lige i en enhed. Det er et Shuko stik. Det trækker selvfølgelig lidt ned, eller hvad man kan sige, men altså, det er jo kun Danmark, der har de her Laurits Knudsen stik. Og derfor så er der ikke rigtig nogen leverandør, der laver et specifikt til Danmark. Så derfor så sælger de bare den med Shuko på det danske marked. Man kan så sige, at i praksis betyder det ikke særlig meget, fordi
Nu skal jeg lige se, om jeg kan finde. Skal jeg lige se, om jeg kan finde, hvis jeg lige tager den her som eksempel. Øjeblik. I praksis, jamen der vil det jo være med stor sandsynlighed vil være din routers strømforsyning. Du vil putte i den her dims. Og din routers strømforsyning, den har ikke jord. Den har det er som regel bare sådan en lille en her, så man kan bare sætte dem direkte sådan her. Jeg skulle også sætte den sådan her, ikke, så man slipper for altså så de ikke er dækket, men så man kan bare sætte den i sammen, og så har man faktisk så spilder man ikke et stik. Så det synes jeg umiddelbart er okay. Det kan jeg godt leve med. Vi har tre lysdiode, ligesom på netgearen. Der er en tænd, og der er en forbindelse, og der er en Ethernet. Og Ethernetten, den har vi her. Og så har vi den her knap hernede i bunden, som jeg formoder er den, der gør, at de to de kan kryptere forbindelsen mellem hinanden. Der er ikke andet på den her, så det er meget det samme som netgears. Deres wifi-dims, den er lidt tykkere. Det er sådan lidt tyk klods. Vi har et par antenner. Ej, jeg ved sgu ikke rigtig sådan designmæssigt, om jeg bryder mig specielt meget om det. De kan ikke komme længere op end hertil. Ja, de kan ikke drejes på nogen måde. Altså, jeg tænker, hvis ikke der var nogen sådan... Ja, det ved jeg sgu ikke. Det ligner sådan et par flapper. Eller ja, det ved jeg ikke. Nå, vi har en tændt sluk. Vi har en VPS-knap. Og så har vi et reset, og det er det. Så den her, den er både VPS og krypterings til basestation, så det er sådan en dual personality i den knap. Det er jo fint nok. Og her har vi så en power, vi har en, der er link på PLA-linket, vi har en, der er Ethernet forbundet til, og så har vi en Wi-Fi. Så meget, meget mere ind til den anden. Og installationen, den er lige så simpel som den er på den anden, vil jeg gætte på. Så med mindre jeg rammer ind i problemer, så viser jeg ikke det i videoen. Der er en web-GUI på den her D-Link-ting, ligesom der er på Netgear. Og det her lille kort med SSID har faktisk også URL'en. Det ser ud som om URL'en, den er specifik for hver enkelt produkt. Et security by obscurity måske en fordel, fordi så kan man ikke lige gætte, hvad den er, men omvendt, så skal man så også huske, hvad den er, og hvem vil gætte på, hvor længe den her den befinder sig i ens hjem, før den er forsvundet for evigt. Men ja. Så vi siger D-Link AP 28AC .local. Lad os se, hvad der sker. Så er vi jo admin. Så er der et password. Password, leave this field blank. Jamen, det gør vi da. Så er der, okay, de har så sådan en setup wizard. Create powerline network configure. Jamen, det må vi så hellere gøre. Okay. Du har sådan noget searching for another powerline device, please. Press the simple connect button or the common connect button on the powerline device you wish to connect within. Nå, okay, så skal jeg faktisk trykke på en knap. Eventually. Nå, men jeg har da fundet mit første problem med den her D-Link. Det er et interoperabilitetsproblem med mit USB Wi-Fi netkort, som jeg har siddet i den her PC, jeg sidder og optager det her på lige nu. Den falder simpelthen af hele tiden. Jeg ved ikke, hvad der er galt. Det har jeg ikke oplevet før. Det er et gammelt cykel eller andet mange år gammelt wifi USB-kort. Bare sådan lige, når jeg skal teste, jeg normalt sidder min PC selvfølgelig i LAN med Ethernet. Så det var bare et, jeg havde liggende i skuffen. Så jeg vil prøve at se, måske jeg kan få den til at forbinde til 2,4 GHz i stedet for 5 GHz, fordi at når jeg prøver på min laptop, så forbinder den fint, og der er ingen problemer. Så det er simpelthen bare et IOP-problem, og den er det her netkort. Det tager jeg ind ikke så tungt, men enten det er bare lidt irriterende lige nu. 2000 years later. Nå, så forbandt den. Langt om længe. Den var ikke så nem at installere. Jo, den er lige så nem, men lidt mere besværlig at installere end netgear-enheden. Men det er faktisk ikke nødvendigvis en dårlig ting.
Det, der er sagen her, det er, at så vidt jeg kan gennemskue, så insisterer D-Link på, at du skal kryptere forbindelsen mellem de to enheder. Og det vil sige, at du skal igennem en setup-procedure, hvor der er sådan, at du skal trykke på den her link-knap på hver enhed inden for 120 sekunder, sådan at der er sådan, at de krypterer forbindelsen imellem sig. Når først det er gjort, jamen, så virker det, og så er det lige så nemt, som det var på Netgear-enheden. Det er faktisk en fordel, fordi at det, så sikrer man sig, at der ikke er nogen brugere, som ikke lige gennemskuer, at det faktisk er nødvendigt, og dermed risikerer at have et usikkert setup. Så det er jeg faktisk egentlig positiv overfor. Det svarer lidt til, at man i dag altid har en eller anden password på Wi-Fi for alle produkter, der kommer ud, og så kan brugeren gå ind og ændre det, hvis de vil, men ellers så er de i hvert fald tvunget til at benytte sikkerhed. I gamle dage, der havde Wi-Fi-router faktisk ikke noget password. Det var ukrypteret per default fra fabrikken. Det er man gået væk for en del år siden, og det synes jeg personligt er en god ting. Så lad os prøve at se, hvad vi så kan have inde i det her interface. Det første, jeg lige kiggede på her, det var faktisk statistics. Jeg sad og ledte efter et sted, hvor jeg kunne se linkhastigheden, ligesom jeg kan på Netgear. Men her har jeg faktisk, jeg har ikke fundet linkhastigheden endnu, men det her er faktisk næsten endnu mere interessant. Fordi hernede, PLC Statistics, her har vi faktisk, hvor mange pakker, der bliver sendt osv., men mest interessant, jamen der har vi faktisk, hvor mange pakker, der bliver droppet. Og her kan vi faktisk se TX Packets dropped 431 ud af 7.200. Det er faktisk relativt mange. Og det fortæller noget om, altså det er normalt, at der er pakketab på den her slags forbindelser. Ethernet er det eneste, sådan man ligesom siger, hvor et velfungerende Ethernet-netværk, der vil du ikke have pakketab. Men på Wi-Fi og PLA, der vil man opleve pakketab i et eller andet omfang. Det er naturligt, fordi det er en kanal, der ikke er ligesom skabt til datatransmission. Derfor så er det naturligt på den måde, det fungerer på, at man vil opleve noget pakketab. Men hvis man nu har problemer, så kunne man gå herind og se, om det er sådan, at det pakketabet er blevet større, altså omfanget af pakketabet er blevet større, end det var før, den slags ting. Ja. Så det. Så lad os prøve at se, hvad skal vi lige sige? Device info. Web-interfacet er næsten lige så langsom, men dog lidt hurtigere end Netgear'en. Og her har vi bare... jeg har faktisk ikke engang tjekket, om der var en firmware. Der er faktisk lige en ting, jeg lige vil sige, mens jeg er her. IPv6, det er fedt. Der er faktisk understøttelse for IPv6. Det så jeg ikke på Netgear'en. Det kan godt være, at den understøtter det implicit, men der var i hvert fald ikke eksplicit menupunkt til at pille ved IPv6. Så det er et lille thumbs up til den her enhed. Hvis vi nu går ind i setup, og så går ind i wireless settings, ja. Og her kan man så gå ind og ændre SSID, og man kan ændre netværksnøglen, hvis man synes. Og hvad skal vi sige her? Vi har kanaler på 5 GHz, vi har security mode. Vi har, jeg synes ikke rigtigt, jeg ser noget her, men det er vel fint nok. Yes, okay. PLC settings. Hvad kan vi sætte herinde? Fedt. Din forbindelse bliver afbrudt. En netværksændring. Og så kom den. Nå, powerline settings. Ja, okay, ja, så man kan sætte det op, om det skal være et public netværk eller et privat, og den defaulter så til privat, så man kan faktisk tvinge den til at være public, men default er privat, det synes jeg faktisk er, det er ok. Hvad har vi så noget device name? Åh, der var den, Linkrate, der var den. De skriver den så ikke ud for upstream og downstream, de skriver den bare den ene retning. Måske aggregeret begge retninger, så det her det svarer til 250 godt og vel megabit per sekund hver vej. Men jeg så linkhastigheder i den andens interface på over 500 megabit per sekund, så jeg tror faktisk, det er én vej, det her. Det er sådan, det kunne de godt gøre lidt bedre. Det kunne de godt gøre lidt bedre. Men ellers så har vi ikke så meget. Vi har noget advanced her. Hvad kan vi derinde? Det var da imponerende, så langsom interfaces er i de her ting. Der er sgu godt nok blevet bedre vant. Det må jeg sige. One eternity later. Okay, advanced, det er bare noget MAC-filtrering. Okay, fint nok. Tools.
Administrator settings, vi kan ændre password, graphical authentication, gud ved hvad det er. Det står nok i vejledning, det må jeg lige kigge på bagefter. Så har vi noget status. Yes. Og vi har noget help. Hvor tjekker jeg firmware check henne her? Firmware. You can upgrade blah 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 using this. On the check now. Nå, okay, så jeg skal derind. Okay. Sådan setup. Var det så herinde? Nej. Advanced. Fandt jeg firmaen henne? Tools. Der. Firmaer. Check now. Okay, fint. Den er den seneste firmaer. Yes, jamen, ja, det var vel det. Jeg vil sætte den op i dens endelige position, og så vil jeg prøve at teste PLA-delen og Wi-Fi-delen. Nå, vi skal have målt noget strømforbrug. Og jeg har lavet en opstilling her, hvor det er sådan, at lige nu er det D-Link, jeg er klar til at teste. Jeg har sat de to enheder i samme strømskinne, og det er fordi, at strømskinnen er så forbundet til den her breakout box, som så er forbundet til min effektanalysator, som står hernede. Den kontrollerer jeg med en laptop, og laptoppen den viser så det nuværende strømforbrug. Så lad os prøve at starte. Den skal lige uploade indstillingerne til instrumentet. Bum, så går den i gang. Og det vi kan se her, det er en graf. En graf, der opdaterer i realtid, som viser her og nu strømforbruget i watt. I kan også se det her nede på displayet. Så i idle. Lige nu er der er ikke noget forbundet. Der er en Wi-Fi-klient. Der er en enkelt Wi-Fi-klient forbundet, men der overfører, vi overfører ikke nogen trafik. Så bruger vi godt og vel 8 watt, ikke? 8, 8,5 watt. Det er sådan det leje, det står og svinger i. Lad os prøve at overføre data. Så jeg sætter en dataoverførsel i gang, og det gør jeg lige nu. Bum, så kan I se, så spiker vi, og kigger vi herned, så kan vi se, at nu er vi oppe på 9,67 stykker. Og så er dataoverførselen færdig, så faldt vi ned igen. Kigger vi på grafen, så kan I se det lige så tydeligt, ikke? Så her har vi den klump, som udgør dataoverførselen. Og det vil sige, at når den er i aktiv, jamen, så bruger vi der omkring 9,5-9,6 watt. Og når den er i idle, så bruger vi mellem 8 og 8,5 watt. Så sådan cirka en enkelt watt i mere pris, kan man sige, når der er sådan, at der overføres data. Sammenligner jeg med, hvad jeg ellers har af udstyr, jamen, så kan man sige for eksempel, det kommer lidt an på, hvad det er, jeg sammenligner med, men hvis jeg nu skulle sammenligne med mit eget Ubiquiti setup, jamen, så vil jeg jo sige, at det er omkring dobbelt op i strømforbrug, så det er ikke, den er ikke helt grøn. Det kunne godt være en lille smule bedre. Cirka 2,5 af de watt, I ser, de bruges i moderenheden, han har sagt, altså den, der kun har PLA, og de resterende bruges over i den, der også har Wi-Fi, som i øvrigt bliver ret varm. Den bliver ret varm at røre ved. Hvis den var af metal, så tror jeg, at jeg ville brænde fingrene. Så det var D-Link. Lad os prøve at se, om Netgear kan måle sig med det. Så.
Så i med Netgear. Hvis de kan være her sammen, det gør de godt. Sådan der. Og kigger vi over på skærmen, så kan vi se, at nu er de ikke færdigbootet. Men umiddelbart, det her det var D-Link. Det her det er Netgear. Så lad os nu lige se, hvordan det ender, når de er helt færdige med at boot. Men sådan lige ved første øjekast ser det jo faktisk ud som om, at strømforbruget er en lille smule lavere på Netgearen. Eller en lille smule, det der det er jo noget, der minder om 25%. Lad os se, er de forbundet alle sammen? Nej, ikke endnu. Kigger lige her. Jeg mangler en, kan I overhovedet se lyset der? Der er grøn, der. Åh, så kom wifi. Det var den, jeg ventede på. Lad os se her. Ja. Så skal jeg lige være sikret, at min klient er associeret for, at det er helt sammenligneligt. Så er den associeret. Og vi er flatlinet så nogenlunde, som I kan se. Noget, der ligner en hel watt under. Godt og vel en watt faktisk. Det er næsten 1,5 watt faktisk. Kigger vi herned på instrumentet, hvor vi kan se tallet, så er det måske lidt nemmere at se. 6,7, hvor før var vi over 8. Interessant. Så umiddelbart så ser det ud som om, at Netgear er mere blid ved din strømregning. Lad os prøve at overføre data. Det sætter jeg i gang nu. Og vi får en lille spike, men den er meget mindre. Kigger vi herned. 7,6. Og den er allerede færdig igen. Jeg starter den lige en gang til, bare lige for at I kan se det. Se, 7,7. Hvor før var vi over 10. Undskyld, lige under 10. Mellem 9 og 10. 9,5 eller sådan noget. Lignede 9,6. Så konklusionen, det er, at Netgear er klart mere strømbesparende end D-Link. Både i idle og når der overføres data. Datahastighederne er nogenlunde det samme. Der er lidt højere hastighed i den her konkrete test. Jeg får omkring 170-80 megabit per sekund igennem på D-Linken og omkring 150 megabit per sekund igennem på Netgearen. Hvis man tager det med i betragtning, så ser det selvfølgelig ikke nær så slemt ud, fordi man trods alt får lidt mere megabit per watt, kan man sige. Men det ændrer jo ikke ved, at idle, altså når der ikke overføres data, som I kan se, der er simpelthen altså baseline, der er altså ret stor forskel. Og så selv hvis jeg korrigerer for forskellen i overførselshastighed, det er jo ikke, trods alt fra 150 til 170-80 stykker, det er ikke ret mange procent. Så vil jeg våge at påstå, at den procentmæssige forskel mellem de her to er, tror jeg, er større. Det var det for strømforbrug. Nå, lad os prøve at kigge på de her performance-tal. Jeg har lavet en række målinger. Som sagt, så har jeg ikke lavet den fulde test-suite, fordi at, det synes jeg ikke rigtig gav mening i forhold til de her produkter, jeg tester. Og derfor så vil jeg ikke spille tiden, fordi det tager mega lang tid at lave. Så det jeg har gjort, det er, at jeg har stadigvæk tilføjet dem ind i mine dataplotter, som jeg bruger til at vise jer, men nu har jeg bare lige lavet en lille tilføjelse her, sådan så det er sådan, at jeg kan sige, nu kigger jeg kun på ting, jeg har PLA, som jeg har testet. Så jeg har de her to enheder. Jeg har kun testet dem op mod min MacBook Pro, og det her er, eller undskyld, jeg har testet dem op mod alle enhederne, alle mine klienter faktisk, for at sikre, at der ikke var nogen sådan åbenlyse interoperabilitetsproblemer eller åbenlyse performanceproblemer, og det var der ikke. Og så har jeg valgt at fokusere på bare MacBook Pro'en, fordi det er den, der typisk giver den højeste hastighed. Og jeg er mere interesseret i at teste PLA-delen, end jeg er interesseret i at teste Wi-Fi-delen, fordi det relevante er ikke så meget rækkevidden af Wi-Fi. Og det er jo normalt egentlig det, jeg tester, når det er sådan, jeg tester de her Wi-Fi-produkter. Rækkevidden af Wi-Fi bør jo egentlig ikke være alt for stor, kan man sige, på en extender, en PLA-extender. Det, du er interesseret i, det er, du er interesseret i at få noget dækning
eller andet sted, hvor du har brug for wifi-dækning. Men du skal jo ikke nå med dit wifi-signal. Det er jo netop det, der er PLA-delen, altså powerline-delen, som gør, at det er sådan, at du kan nå ud til det sted. Så jeg vil faktisk egentlig våge at påstå, at efter min mening, så bør rækkevidden ikke være alt for stor. Det vil faktisk være en fordel, hvis den ikke er alt for stor på sådan en extender. Fordi altså, så vil man kunne bruge den i en lejlighed, for eksempel, uden af at genere... uden at genere naboerne. Så jeg har ikke fokuseret på wifi-rækkevidden. Alle mine wifi-tests i det her setup, de er lavet som sagt mod den her MacBook Pro. Og så har jeg et par meter, sådan cirka, mellem klienten, altså den her MacBook Pro, og så wifi-extenderen. Og så flytter jeg wifi-extenderen rundt de forskellige lokationer, sådan så det er sådan, at det jeg egentlig tester rækkevidden på, det er PLA-delen. Lad os prøve at tage et eksempel. Hvis nu tager ned i kælderen, det er faktisk i det her tilfælde den nemme test case, fordi det er sådan, at jeg har sat baseenheden ned i kælderen, og nu sætter jeg så wifi-extenderen også ned i kælderen, og det vil sige, at de skal nå igennem 4, 5, 6 meter elledning. Og som sagt et par meter mellem klient og wifi-extender. Så lad os prøve at se, hvordan det ser ud. Den tager lidt tid, sådan der. Så 160 megabit per sekund, sådan cirka. Hov, nu fik jeg kun den ene med, det kunne være, at jeg lige skulle tage dem begge to i stedet for. Sådan der. Den tager lidt tid om at loade det, fordi der var sådan, jeg lige har tilføjet en lille funktion, som jeg ikke har fået optimeret. Det kan jeg lige forklare bagefter. Som I kan se her, så har vi D-linken på lige godt og vel, altså i gennemsnit for den her måling, 184 megabit per sekund, og netgearen 160 megabit per sekund. Så D-linken er hurtigere end netgearen, og det skyldes primært forskellen i wifi. Der er to antenner på D-link, der er kun en antenne på netgear. Man kan så sige, teoretisk set, så burde en antenne jo kunne give en højere hastighed end 184 megabit per sekund, men ja, det er fordi, der er så meget marketingbagl infiltreret i wifi, så sådan er det. Så det her, det er de reelle målinger, de reelle throughput-målinger. Så D-Link lidt hurtigere netgear, og det er ikke super overraskende. Når jeg kigger i interfacet på begge enheder, så ser det ud som om, at jeg linker på PLA-delen, på powerline-delen, med omtrent den samme hastighed omkring 500 megabit per sekund på det fysiske lag. Jeg er ikke helt sikker på, hvor meget overhead der er på PLA, på samme måde som der er overhead på ja, Wi-Fi og ADSL og VDSL osv. Men jeg vil tro, at der er et tilsvarende, eller måske endda lidt højere overhead. Jeg tror, det er højere, end det er på DSL. Det er nok snarere op omkring Wi-Fi, gætter jeg på, alene på grund af den måde, sådan transmissionskanalen er uforudsigelig. Vil nok kræve et større coding overhead for at minimere antallet af fejl. Så, men det er gæt, det er kvalificeret gæt. Nej, det der er lidt anderledes ved det her, det er, at jeg har faktisk de her to linjer, I kan se her, der kommer her. Det er faktisk en gennemsnitsbetragtning på alle data, sådan så der, at man kan sammenligne de to enheder nemmere. I stedet for at sidde og kigge på graferne, så kan man ligesom få et tal. Jeg prøvede først faktisk at lave, og det kunne jeg egentlig lige vise det her, fordi at, det kan I faktisk se for alle de wifi-enheder, jeg har testet. Inde på Nørdoteket, der er et link heroppe, der hedder wifi-tests. Hvis man klikker på den, så kommer man faktisk ind i sådan en tabel, som jeg har lavet, hvor der sådan, jeg har prøvet at indsætte alle de produkter, jeg har testet. Og så har jeg de her to, hastighed let og hastighed svær. Der er en forklaring hernede under, hvis der er sådan, at I vil sidde og læse det for jer selv. Men det, jeg egentlig har gjort, det er, fordi først så prøvede jeg faktisk at lave et gennemsnit, bare simpelthen tage gennemsnittet af samtlige 27.000 målepunkter, jeg har for hver enkelt enhed, jeg har testet. Hvis jeg gør det, så bliver tallet ikke retvisende, fordi at man kan have en enhed, der performer sindssygt godt, når klienten er tæt på accesspunktet, men ret dårligt, når det er sådan, at der er for eksempel er svære forhindringer, og så kan man få en, der performer jævnt godt på begge dele. De to vil give det samme gennemsnitstal, men det viser jo egentlig ikke rigtig noget, fordi så kan man egentlig ikke rigtig konkludere noget fra det. Så det, jeg egentlig har gjort, det er, at jeg har skilt mine testcases op i to grupper, som jeg kalder de svære og de lette. De svære, det er i kælderen og på første salen, der hvor der er sådan, man skal trænge igennem svær dæmpende etageadskillelser for eksempel. Og så de lette, det er alle dem, jeg har i stueplanet, så det er skrivebord, det er sofabord, det er spisebord og det er toilet. For hver af de grupper beregner jeg så gennemsnit, det giver to tal. Og jeg har valgt at tage udgangspunkt i ASUS-enheden, så jeg normaliserer i forhold til den. Så det vil sige, at den er 100 i begge tal. Og så kan man så sige, hvis vi så sammenligner med for eksempel Google OnHop, så kan man så sige, jamen på de svære cases, der er den indeks 90.
Og på de lette testcases er den indeks 74. Man kan se, at der er nogen, der klarer sig meget bedre. For eksempel kan man se Netgears Nighthawk. Ikke? På de svære testcases, der kan man sige, der klarer den sig bedre end Asus. Markant bedre faktisk. På de lette testcases klarer den sig en lille smule dårligere end Asus. Så det er egentlig bare en tabel, hvor der sådan, I kan se i min stabilitetsvurdering og min samlede vurdering af, eller den score, jeg giver hver enkelt produkt. Og hvis I klikker på et af de her links, så kommer I ind på en side, hvor der er sådan, at jeg lige sådan hurtigt ridser op min vurdering, og hvad jeg synes, der er godt, og hvad jeg synes, der er skidt ved produkterne. Og så links til de forskellige artikler og de forskellige videoer, jeg har lavet om de enkelte produkter. Det var bare lige et tidsspring. Så men hvis vi kigger her, så kan man så sige, jamen det er også ret tydeligt. Netgear er ikke, den performer simpelthen ikke nær så godt som D-Link. Der er en markant forskel her, kan man sige. Så det skal man tage med i hvert fald i sådan en samlet set. Hvis vi prøver at grave os ned i nogle af dem, vi kan se som her kælder testcasen, jamen altså, det er måske ikke så stor forskel, men der er dog en forskel. Hvis nu prøver at kigge på, hvis nu tager skrivebordet, der er vi så fra kælderen op til stueetagen igennem elnettet. Jeg kender jo ikke den sådan konkrete vej, elledningerne løber i mit hus. Men der er i hvert fald, der er jo nok 15 meter ledning, måske endda 20 meter ledning eller sådan noget lignende. Og her kan I se, der får man faktisk nogenlunde den samme hastighed. De har begge to en tendens til, at de ligesom en gang imellem kan droppe lidt ned i hastighed og så komme op igen. Det her, det tror jeg er wifi-linket, hvis jeg skal være helt ærlig, der laver det her nummer. Det har jeg også set på andre produkter, når jeg tester wifi, man ser en gang imellem, at ligesom så sker der et eller andet, der lige gør, at den er nødt til at reducere hastigheden lidt, og så skruer den op igen. Omkring 180 megabit per sekund. Hvis vi tager og går ind på spisebordet, så kan vi se igen, så vidt jeg husker, nogenlunde tilsvarende. Nej. Der begynder de faktisk at skille sig. Som vi kan se her, så har vi Netgear. Den er helt ned omkring 100 i snit, eller sådan noget. Det er godt og vel 100, ikke? 105 megabit per sekund. Og vi har Netgear, den ligger stadigvæk op omkring 160 megabit per sekund. Det er faktisk en ret markant forskel. Det er jo noget, der minder om en 60% forbedring i ydelse ved at vælge D-Link frem for Netgear. Men der er nogle sjove effekter, som jeg tror måske, var det inde på sofa-bordet, jeg så det. Jeg tror, sofa-bordet er der, hvor der er sådan, jeg har den længste strækning, sådan ren kablingsmæssigt. Jeg tror faktisk, at elledningen den går op på første salen, før den går hen over loftet og går ned over ved sofa-bordet. Så jeg tror faktisk, det her det er den længste strækning, og det kan man også se. Vi er helt nede på omkring 7,5 megabit per sekund for D-Link. Netgear klarer sig lidt bedre. Den er oppe på 15 megabit, eller den klarer sig væsentligt bedre. Det er faktisk en fordobling. Der er noget, der tyder på, at lange elledninger, der er Netgear en lille smule bedre end D-Linken. I hvert fald i den her konkrete testcase. Lad os tage en tur på toilettet og se, hvordan det går. Den burde være nogenlunde det samme som den, der var på skrivebordet. Det er samme ende af huset. Så der var den. Det her, det oplever jeg på Netgearen en gang imellem. Som I kan se, hastigheden er egentlig sådan nogenlunde sådan 175 eller sådan noget lignende, ikke? Til 200, altså sådan, det er ikke fordi, der er sådan en sindssygt stor forskel på hastigheden. Men det er ligesom, at går i sådan en oscillation på en eller anden måde, og det er ikke den eneste testcase, jeg har oplevet det ved. Jeg ved ikke, om det sker på wifi-linket, eller om det sker på PLA-linket. Det ved jeg faktisk ikke. Men jeg har oplevet det et par gange med Netgear, at den ligesom kan lave sådan noget lidt underligt noget. Der er jo ingen, der siger, at du egentlig mærker det, når du bruger enheden. Fordi at, altså sådan, du har stadigvæk altså sådan 50 megabit her, når det går lavest. Men latenstiden gør det tilsvarende, så det ser ud som om latenstiden også går. Jeg tror, det er sådan ligesom et burst af fejl, der sker sådan periodisk. Lad os se, det var toilettet, så lad os tage en tur op på første salen, så tror jeg, vi er ved at være der. Soveværelse. Og der gjorde den det også, som I kan se. Men så holdt den ligesom op. Så der er et eller andet sådan meta ved Netgear-enheden, som ikke er helt godt.
110 megabit per sekund i snit for D-linken, 83 megabit per sekund for netgearen. Markant lavere hastighed, men det værste det er det der, fordi det kan jeg ikke lide at se sådan noget. Det tyder på, at der er et eller andet, der ikke er helt stabilt i linket, når det er op mod netgear-enheden. Jeg oplevede det også, nogle af de målinger, jeg havde lavet mod nogle af de andre klienter, der så jeg det også en gang imellem, men ikke, der er noget, der tyder på, at det er ligesom, det er det samme sted, jeg oplevede det, så jeg tror måske det er PLA-siden, men jeg kan ikke vide det med sikkerhed. Så en samlet konklusion på det her. Begge produkter er det, jeg vil kalde mellemklassen, sådan rent kvalitetsmæssigt. Vi er over det helt prisbillige segment. Netgearen koster lige godt og vel 800 kroner. D-Linken koster, 850 kroner sådan cirka. Så det er, priserne er rimelig sammenlignelige, om man skal give 805 kroner, eller hvad det var, eller 850 kroner. Det er jo sådan lidt lige meget. Så på det punkt, der vil jeg egentlig forvente, altså sådan med samme pris, vil jeg forvente samme ydelse. Netgearen falder igennem ydelsesmæssigt, det må man sige. Den er ikke ubrugelig i ydelse, og man kan så sige, der den laveste hastighed, jeg målte i alle mine testcases, altså der ved sofabordet, hvor der var sådan, at vi var nede omkring 15 megabit per sekund for netgearen, der kunne D-Link kun 7,5 megabit, så man kan så sige, overordnet set, så vil netgearen tilbyde den højeste minimumshastighed i mit setup, herhjemme i hvert fald. Men der, hvor det går godt, der gør D-Linken det så bedre end netgear. Og så har netgearen det her en lille smule metastabilitet i hastighederne, så man ser de her sådan periodiske reduktion i hastigheden. Det kan jeg ikke rigtig lide at se den slags. Det tyder på, at der er et eller andet, der ikke helt er, som det skal være. Strømforbruget, der vinder netgear til gengæld i forhold til D-Link. Netgear er væsentligt mere energibesparende, end D-Link er. Så hvis man går op i den slags, så er det netgear. Installationsoplevelsen var egentlig sammenligning mellem de to. Den var en lille smule mere besværlig ved D-Link, men det synes jeg var godt, fordi at man kan sige, at D-Link tvinger dig til at gøre din installation sikker. Netgear installerer uden at du behøver at gøre din installation sikker. Det vil sige, hvis du ikke selv aktivt foretager dig noget efterfølgende, jamen så ender du faktisk med en løsning, der er usikker. Den kan hackes. En hacker ville kunne sætte en Netgear-klient, altså PLA-klient, til på et stik. Altså alle har jo et eller andet strømstik på ydersiden af huset. Der vil man kunne sætte sådan en i, og så vil man have direkte adgang til LAN i hjemmet. Det synes jeg sådan set er bedre at gøre det med på den måde, som D-Link gør det, hvor der sådan, at man skal igennem den der sikkerhedsfeature. Indholdet af GUI'erne er nogenlunde det samme. De tilbyder en lille bitte smule debugger-information på Wi-Fi-snittet, ikke nok, som så vanligt. Begge GUI'er er alt for langsomme at bruge. Altså det er simpelthen en pestilens at sidde og arbejde i sådan en GUI. Specielt netgearen, den var helt håbløs, men D-Linken var sgu ikke meget bedre. Rent udseendemæssigt, der foretrækker jeg nok netgear. Den er en lille smule fysisk mindre. Jeg synes, netgearen er en ordentlig klods at have hængende i en stikkontakt. Man kan direkte se, når den sidder i stikkontakten, at den sådan hænger skævt, fordi den er så tung i forhold til, at den kan ikke holde sig sådan parallelt med væggen. Det ser sådan lidt åndssvagt ud, synes jeg. Så det var det. Overordnet set, jamen, så vil jeg kalde D-Link vinderen af den her lille sammenlignende test. Men netgearen er ikke et dårligt produkt på nogen måde. Der er et eller andet metastabilitet, som man, det kan være, det er en kombination af mit elnet eller et eller andet lignende. Det skal jeg ikke kunne sige, men samlet set, så er jeg nødt til at give sejren til D-Link i det her tilfælde. Hvis jeg skulle give de to en score mellem 0 og 10, hvor 10 er det bedste, jamen så vil jeg nok give D-Link. Altså hvis jeg sammenligner med alle de produkter, jeg har testet, så vil jeg nok give D-Link en 6 og Netgear 5. Det var det for PLA, i denne omgang i hvert fald. Håber I nød det. Giv den et thumbs up, hvis I gjorde. Husk at abonnere på kanalen, og kig ind på Nordoteket en gang imellem. Der skriver jeg også lidt. Og skulle I have lyst til at støtte den her kanal, jamen så kan I gøre det på tier.dk for eksempel. Der er en beskrivelse her i beskrivelsen nedenunder den her video. Det vil muliggøre, at det er sådan, at jeg faktisk kan købe nogle af de produkter, jeg gerne vil teste, sådan så i stedet for at vente på, at en eller anden leverandør forbarmer sig og udlåner udstyret. Vi ses næste gang.